Men hvad nu, hvis du så er meget i krise? Så meget, at 1000 kroner overhovedet ikke rækker, og feriepengene heller ikke slår til. Hvad hvis du har din egen lille virksomhed og er tæt på konkurs? Hvor kan du så søge hjælp? Ja, så kan du for eksempel gå på Facebook og møde Per Ulrik Kaff. Du har måske hørt om Per Ulrik. Hvis ikke, så er den korte version, at han er en forretningsmand. Den lidt længere version er, at han er dømt for massiv svindel. Han har afsonet domme på samlet 10 år for bedrageri, dokumentfalsk, skyldnersvig, skatte- og momsunddragelse og andet godt. Han blev senest løsladt for et års tid siden, og nu er han altså på banen for at hjælpe dig. Hvordan? Det må han hellere selv forklare. Hej. Pevlet.com med en servicemeddelelse til alle. Jeg har brugt lidt tid de sidste par uger på at tænke over den forfærdelige situation, som vi alle sammen er igennem. Det vi er nået frem til, og det du får, det er en hjælpepakke, der virker, men vi kalder den Vestpakken. Der er substans i det, der er resultater i det. Det her, det er en hjælpepakke, der virker. En Vestpakke. Ja, det lyder jo sådan set spændende. Så jeg besøgte Per Ulrik i sidste uge for at høre lidt mere om hans hjælpepakke. Per Ulrik, du har mange titler. Ja. Jetset-svindleren, bedrager, Duke of Deception osv. osv. Og nu læser jeg bare op fra din egen hjemmeside. Ja. Men hvem er Per Ulrik? Jamen, jeg er en person, der har brugt 10 år i kriminalforsorgens system og været inkarceret for diverse cocktails af økonomisk white-collar kriminalitet. Jeg kan se på din hjemmeside, der står, at jeg har 30 års erfaring med salg og salgsledelse. Ja. Hvor gammel er du nu, du er? Jeg er 38 år. Men altså, hvis vi lige skal være mere realistiske, jeg har været selvstændig i omkring 25 år og arbejdet med salgsledelse i omkring 20 år. Okay. Jeg har læst i et interview, at du har 2 bøger på dit natbord. Ja. Atlas Shrugged, Ayn Rand, kapitalismens... højbog. Præcis. Bibel. Og Bibelen. Ja. Jeg er vel en form for poster child for the dark side of capitalism. Men jeg ønsker selvfølgelig det mere bløde, det mere spirituelle i det, lidt at være mod andre, som du selv ønsker, andre er mod dig. Så der tager du Jesus ind, ja, på den måde der? Ja. Så vil jeg jo gerne snakke med dig om din business. Ja. Fordi jeg faldt jo over dig, da jeg så din corona-hjælpepakke, Vækstpakken. Vækstpakken, ja. Vækstpakken, ja. Ikke? Prøv lige at fortælle mig om den. Hvad er det? Jeg tænkte, hvad fanden kan man gøre for at gøre noget for andre? For at hjælpe. Så jeg tænkte, vi var nogle stykker, der satte os sammen. Og så strikkede vi en pakke sammen, der hedder, at jeg bruger en time på at lytte på dem og komme med nogle gode idéer. Nogle skæve vinkler til, hvordan at folk kan få vækst. Hvordan de kan kontakte de gamle kunder. Hvordan man kontakter kreditorerne. Jeg har ikke skjult agenda, men jeg har da en agenda, der hedder, at de folk forhåbentlig kommer tilbage til mig igen og igen og igen. Og vækster mit salg efterfølgende. Men det er gratis. Det er gratis. Det var jo det, der forvirrede mig. Ja, det er gratis. Det er en hjælpepakke, der er gratis. Ja. Men med garanti? Jeg laver garanti, hjælp, jeg laver. Det, jeg bare ikke forstår, det er, hvis man siger, du tilbyder en vækstpakke med garanti. Ja. Hvis den så ikke virker, så koster det ikke noget. Kunderne kommer jo igen. Hvis det kan virke, altså det er jo lidt ligesom euforiserende stoffer. Den første er gratis. Og det er det samme mig. Den første er gratis. Ja. Men jeg kan kraftpætter vel mig også love dig, at du kommer til at betale, når jeg viser, at jeg kan levere resultater. Stofmisbrugere, det er jo tit svage mennesker, som er endt i en uheldig situation, og så bliver udnyttet af nogle pusher. Og ja. Nu, jeg kalder dig ikke pusher, men kaldte du lige dig selv pusher? Resultatpusher, kan man godt sige. Det var et meget godt ord, det skal jeg lige huske den der. Du er manden med den lille hvide pose, som vil få din virksomhed til din virksomhed at give dig en god oplevelse. Det er nu brainstormer vi. Ja, det skal jeg fandme lov for. Det er, jeg er ikke sikker på, at jeg er tryg ved, hvor vi er på vej hen. Det er bare det, jeg mener. Det ved jeg. Jeg holder på dig. Jeg holder på den, når bagmandspolitiet står nej spøg til side. Men er det en spøg? Det er jo det, jeg har bange for. Ja, succes er jo et fix. Succes er jo faktisk det værste drug, der findes. Du siger selv i en af dine videoer på Facebook, at man skal passe på med gribe, ja, der vil udnytte folk. Mm. Tiderne har altså bare gjort, at folk bliver nødt til at gøre noget og tænke alternativt for at tjene penge. Don't bullshit og bullshitter. Jeg kan kende en svindler lang tid, fordi jeg er en. Nu sidder du og siger, at de der gribe, man skal passe på, det er sådan nogle typer, som laver kampagner på nettet og blærer sig med, at de er certificeret et eller andet. Ja. Hvis jeg lige skal komme på den nærmeste af dem, så kan jeg røre ham nu. Minder det dig om en? Det er bare det, jeg mener. Jeg kan lige se, hvad du mener. Du er befriende ærlig omkring. Dokumentfalsk, skyldnersvig, skatteunddragelse, momsunddragelse, bedrageri. Der er alt muligt. Ja.
Hvis man tager dine erfaringer, og du siger selv, at jeg er gået konkurs 5 gange, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Det står der på din hjemmeside. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der vil komme for det etablerede erhvervsliv. Folk, der ikke har fået så meget som en p-bøde, der vil komme og komme over på den anden side af den etiske og moralske. Og den lovgivningsmæssige grænse. Og jeg tror, der kommer rigtig, rigtig mange interessante svindelsager den næste fremtid. Kan du garantere, at du ikke er en af dem? Jeg gør alt, hvad jeg kan for ikke at være det. Så, men man skal ikke give garantier. Jeg læser lige din egen reklame op igen. Ja. Det er en hjælpepakke med garanti. Fuck. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men man skal ikke give personlige garantier. Det kan jeg jo ikke. Altså, jeg kan ikke se, hvad der sker i morgen. Så lad os nøjes med at sige, at jeg har i hvert fald ikke været det endnu. Det er godt nok til mig. Sådan. Til det her program i hvert fald. Ja, lige præcis. Ja. Han har ikke svindlet endnu. Og er det ikke lige præcis det, man gerne vil høre som virksomhed i krise? Per Olak siger jo. Med garanti. Oh, the first day that we signed up for Monday.com, our department was already able to connect our processes, our software, actually everything into one centralized place. So the first day. Before Monday.com, our teams worked on different platforms. We couldn't find stuff. Things were falling through the cracks. Monday.com didn't just close these gaps, they sealed them shut. Like every detail of our work now has a place on a platform that's easy to use. That means that anybody in the department can easily track any process or project. At any given time, I can rely on Monday.com to tell me who's working on what and where everything stands. It's made our team faster, more agile. We're just better. I denne lektion her, som jeg kalder de tre tandhjul, skal vi snakke om jul. Jeg har nemlig en ven, Mehmet, ude for Vestegnen. Han sælger billige bilhjul på sit værksted. 65% af prisen. Du hørte rigtigt. Jeg kunne derfor godt tænke mig at stille dig nogle spørgsmål. Har du bil? Og bruger du hjul? Og ikke nok med det. Kunne du ikke tænke dig at spare 65% af prisen? Du hørte rigtigt! Ej, det er pis. Vi skal selvfølgelig for dem, der har læst min bog og set nogle af mine videoer, snakke om de tre tandhjul. Hvad er det, de tre tandhjul handler om? Det handler om at skabe tillid hos kunden. Og de tre tandhjul er faktisk et af de vigtigste elementer i goalsetting-systemet. Og det er det, som gør, at, eller det er det, der er fælles ved alle succesfulde salgssystemer. Og det er det element, som kendetegner alle succesfulde salgssystemer, salgsredskaber. Det de tre tandhjul symboliserer, det er en, hvad kan man kalde det, en grundlæggende faktor, som udgør, om du får succes med salget eller ej. Sagt på lidt mere kort eller lidt mere bedre dansk, det er det, der gør, om kunden har tillid til dig som sælger, som hjemme og så videre, eller ej.
En anden, der har snydt og bedraget alt og alle, er jetset-svindleren Per Ulrik Kaff. Han prøveløslades efter 5 års fængsel, og nu forsøger han desperat at komme tilbage i kampen. Når jeg kommer til et møde, jamen, så har jeg altså en masse med i bagagen. Folk ved godt, hvem jeg er. Og i Aarhus sidder et af offerne for Per Ulrik Kaffs svindelnummer. Jeg fik regninger for, jeg skyldte 79 millioner. Ja. Henrik D. Poulsen er retspsykiater og har mødt mange af de danske svindlere. Og han ser, at svindlere har psykologiske træk til fælles. Han udtaler sig ikke om enkeltsager. Det, der karakteriserer svindlere, det er jo for det første, at de ikke har nogen problemer med at snyde de andre. Altså fup og snyd er en del af deres moralkodex, eller rettere sagt manglende moralkodex. Så bredt kan man sige, at den moral, som du og jeg har, og som jo skal være i et samfund, for at et samfund kan fungere, den er svindleren ret ligeglad med. På et hotel i København er en mand lige stået ud af sengen. En mand, der er blevet kaldt jetset-svindler. Der er kun gået en uge siden Per Ulrik Karp blev prøveløsladt fra fængslet. Han har siddet inde i 5,5 år. Men nu er Karp tilbage. Alle har et mål, der hedder ikke at komme i fængsel igen. Så selvfølgelig er det målet. Per Ulrik Karp er kun 30 år, men han er ekspert i at bedrage andre, både private mennesker, firmaer og offentlige myndigheder. Jeg kan sige, hvem der selvfølgelig har været offer på det her også. Men det er skattesystemet, der ikke har fik deres penge. Det var momsbedrageri. Det var nogle meget mystiske og suspekte selskabskonstruktioner, der gjorde, at man kunne lukke og åbne hele tiden, og dermed føre ens gæld over i nogle andre selskaber for at få åbnet igen dagen efter. Breakfast and coffee. Do you got some aspirin? Oh, could I get the Financial Times? Per Ulrik Karps svindel betalte for et liv i overhalingsbanen. Nu skal jetset-svindleren genopbygge et hverdagsliv. Et liv, der helst skal leves på den rette side af loven. Den der frihed, som alle folk tager for givet, den skal man vende sig til igen. Drømmen er at få comeback som forretningsmand. Lige i dag starter dagen på luksushotellet St. Petri i Københavns centrum. Karps arbejdsdag begynder tidligt. Jeg ringer til en islandsk samarbejdspartner, som er i Danmark for at promovere et nyt aktieselskab. Morning, did you sleep well? Jeg forsøger at hjælpe nogle venner og bekendte med at tjene nogle penge i håb om, at der så falder lidt af til undertegnet. Efter bare en uge på fri fod har han fået kontakt til en islandsk erhvervsmand. Islændingen betaler Per Ulrik Karps udgifter. Til gengæld skal Karp finde investorer til islændingens guldmineprojekt i Afrika. He's a potential investor. He wants to meet you today. Der er nogen, der ikke vil røre mig med ydtang, og det forstår de nok. Det er min egen skyld. Det er mig selv, der har sat mig i den situation. Der er ikke andet at gøre end at sige, okay, så må jeg bare løbe 3 gange så hurtigt som alle andre for at klare tingene. Ja. Selskabet er, som jeg sagde, registreret et guldmineselskab. Per Ulrik Karp var 25 år gammel, da politiet kom. Jeg kan ikke huske, hvad dag det var, men det er ligesom på film, at du ved, at man får at vide, at nu er klokken der det, og så er det færdigt. Og lige præcis der står tiden helt stille. Fuldstændig. Og fra det sekund af, og det var noget løgn, jeg siger, jeg ikke kan huske det, for det kan jeg godt, det var 4. april 2006. Men lige præcis fra det tidspunkt forandrer ens liv sig. Per Ulrik Karp var en kendt figur i det københavnske jetset. Han holdt hof på indstederne i Københavns natteliv. Så går man ud og spiser og går videre. Det er ikke 1 eller 2 flasker, der bliver købt. Det er måske 10-20, der bliver købt til de folk, man nu. Mange gange så var det folk, som jeg aldrig nogensinde havde mødt, der bare sidder og drak med. Og det er igen det der med, at man er succesfuld, hvis du har mange penge. Hvis du har mange omkring dig. Og det var derfor, jamen det var altid mig, der betalte for andre, ikke også? Og det kunne være lige, at vi var mange gange, hvor vi var, du ved, tog de nærmeste 20, og så fløj vi et eller andet sted hen og gik i byen der. Det kunne godt ske, at man brugte, hvad en gennemsnitlig dansk familie havde indkomst om året på en måned. Men nu 5 år efter, ser han tilbage på sig selv dengang, som en ung mand, der frygtede at være alene. Jamen, det var vigtigt for mig på det tidspunkt hele tiden at omgive mig med folk, fordi jeg var bange for, hvis jeg ikke omgav mig med folk, personer,
så blev jeg glemt, og dermed forsvandt en tåbelig tanke, men sådan havde jeg det på det tidspunkt. Pengene til det vilde liv tjente han i starten på lovlig vis, siger han. Men så begyndte det at gå galt. Jeg var involveret blandt andet i Tyrkiet i nogle hotelprojekter, som faktisk en af de første i landet i år 2005. Og så kom Muhammedkrisen, og vi fik kæmpe problemer dernede, fordi der var ikke rigtig nogen, der ville have med nogle danskere at gøre, og hvilket resulterede i, at den tyske bank, vi brugte, de opsagde vores lån. Og det var sådan, det blev sådan en korsvej i mit liv. Skulle jeg sætte mit forbrug ned og leve på en sten, og så forsøge at redde, hvad der kunne reddes kunne? Eller skulle jeg fortsætte den vej, og så bare være kreativ? Og jeg var bare opnået en slags udødelighed i mit liv, fordi jeg kunne simpelthen købe mig til alt. Karf begyndte at svindle. Han åbnede kontokort i andre menneskers navn. Han oprettede selskaber med falske regnskaber. Han snød i skat og andre fupnumre. Svindlen nåede et svimlende omfang. Over 100 millioner kroner. Et af Per Ulrik Karps mange ofre finder vi i Aarhus. Han hedder Michael Stoltenborg og var arbejdsløs og levede et beskedent liv, da kæmperegninger og rykkere fra skat begyndte at vælte ind af brevsprækken. Ejendomskøb 15 millioner. På regningerne stod hans navn på biler og lejligheder, dyre middage og rejser, som han aldrig havde købt. Jeg kender ikke noget til nogen af de beløb her. 632, 265, 121, 525, 125, 1.200.000 eller andet. Det må da være en bitte humpel, hva'? Hvad Michael Stoltenborg ikke vidste var, at det her var svindleren Per Ulrik Karps speciale at stjæle andres personlige oplysninger og købe dyrt ind i deres navn. I første omgang rettede mistanken om svindel sig mod Stoltenborg. Jeg blev kørt til afhøring i, jeg tror, der var 39 forhold, de vi snakkede med mig om. Og jeg var helt uforstående. Og da jeg kom op på politistationen er på anden salen ved sektionen for økonomisk kriminalitet. Der kom de jo alle sammen ind og skulle se mig, hvordan jeg så ud og kiggede ind på kontoret, og sådan ser han sådan ud. Og der var der allerede nogen, der begyndte at rynke på næsen, kunne jeg se. Men da de havde læst en 8-10 forhold op, der tror jeg godt, de kunne høre på mig, at jeg havde slet ikke forstand på alle de tal og de ting, vi snakkede om. Hvis du spørger om, hvem der kommer med opskriften på det der store konstruktion, det der cirkus, denne symfoni af ulovligheder og bedrageri, jamen, så er det mig selv. Jeg har en overlevelsesvilje, udover det ekstreme. Ulovlighederne sendte Per Ulrik Karp 5 år i fængsel for bedrageri og dokumentfalsk. Nu er han igen på fri fod, og han har en stor udfordring. Han skal bevise for sig selv og for resten af verden, at han er i stand til at styre sin trang til luksus, betalt med andre menneskers penge. Det er at klare dagen af vejen. Det er overlevelse. Det er jo ikke. Det er virkelig ikke andet. Jeg har været an til luksus, men jeg har også lært at sætte tæring efter næring. Men som dømt svindler, så er det sin sag for Per Ulrik Karp at overbevise andre om, at han er blevet hæderlig. Det kostbare ur og habitten fra det gamle luksusliv bruger han i dag til at skabe troværdighed. Når jeg kommer til et møde, jamen, så har jeg altså en masse med i bagagen. Folk ved godt, hvem jeg er. Folk ved godt, hvad jeg er for et farligt menneske, du ved. Altså, jeg render rundt og æder børn om aftenen og på kirkegård og hugger gravsten og så videre. Jeg er et forfærdeligt menneske generelt, så tror folk. Så du ved, jamen, der er så mange minuspoint. Når jeg går på banen til at starte med, at jeg bliver nødt til at forsøge på en eller anden måde at i hvert fald at gøre det bedste førstehåndsindtryk hos folk. Kriminalforsorgen har givet Per Ulrik Karf en chance. Han er løsladt på prøve i 2 år på den betingelse, at han tager medicin mod borderline. En diagnose, der dækker hans trang til at handle impulsivt og hensynsløst. Ja, jeg tager for at stratere 2 gange om dagen, som dæmper min impulsivitet i forhold til borderline, og så er jeg altså 2 hovedpinepiller, fordi jeg har noget influenza, men I'll keep the doctor away.
Det at sælge sig selv som svindler til andre, kan man jo gøre i forskellige forklædninger, og mennesker, vi tænder jo på forskellige ting. Nogle bliver fascineret af svindlere i en dyr Giorgio Armani-habit, der kan tjekke ind på Hotel San Petri og drikke lyserød champagne. Men der er også andre, der bliver fascineret af bondemanden fra Jylland, der taler med en charmerende accent, og ikke går så meget op i de fine fornemmelser, som man har inde i Midtkøbenhavn. Så der er mange forskellige forklædninger, og der er svindlerne også ofte gode til at tune sig ind på, jamen, hvad er det for en vare, jeg skal sælge her? Mange svindlere, især hvis de har psykopatiske træk, jamen, så er et af de karakteristikasser, der er ved deres personlighed, det er, at de ikke føler skyld. De er fuldstændig ligeglade, for dybest set respekterer de faktisk ikke de regler, som du og jeg overholder. Mange mennesker kan godt lide, at der er succes, og kan godt lide, at tingene er glamourøse. Hvis du går tilbage til det gamle Rom, der var der også en kejser, som sagde, at folket vil have brød og skuespil. Og det er jo nok ikke helt så dumt sagt. Vi kan jo alle sammen godt lide en gang imellem at smide dagligdagens bekymringer væk og kigge på personer, som er meget succesfulde. Per Ulrik Karp er netop prøveløsladt efter 5 års fængsel, dømt for bedrageri og dokumentfalsk. Kriminalitet, der betalte et overdådigt privatforbrug. Nu har han fået en islandsk kontakt, der bruger den tidligere jetset-svindler til at finde frem til danske rigmænd, der vil skyde penge i en guldmine i Afrika. Islændingen har udstyret ham med et komfortabelt køretøj. Det er Lise, så det er ikke fordi, det er min egen. Så var der nok nogen, der havde taget det, og det er heller ikke, fordi det var et fantastisk tilbud, vi har fået. Men det er jo en ældre model, og i øvrigt er det også nogle venner, der er med til at betale den for mig. Så altså. Men kontanter har Per Ulrik Karp ikke mange af. Ja, er der ikke en eller anden, der bare kan låne mig 1000 kroner? Altså, jeg synes, det er pisseirriterende. Ellers må jeg lige spørge Tony. Hej du. Jeg ejer intet. Jeg gør 2 ting. Jeg kan sætte mig noget tude over det og give alle mulige andre skylden og pege fingre. Eller jeg kan sige, sådan at det er de vilkår, som jeg nu har grundet, hvad jeg har gjort og lavet i min fortid. Så sådan er det, og det giver bare en større gejst for at vise andre, at jamen, jeg sagtens kan. Så. Men nu er Per Ulrik Karp tilbage, på vej til nye forretninger, der måske kan sikre en ærlig levevej. Mit forhold til penge har vel ændret sig på den måde, at jeg har mere respekt for dem. Altså, jeg er blevet ret nær, ikke? Folk er altså meget i byen og siger, nej, men du ved, kalder mig nær, og du ved, ja, det er bare fordi, jeg vil ikke være sådan som før. Per Ulrik Karp har ikke et kontor. Han klarer jagten på investorer til den afrikanske guldmine og forhandlinger med andre nye forretningsforbindelser fra sin laptop og sin iPhone. Men på grund af sin fortid som jetset-svindler modtager han stadig mange fristende opkald, som han er nødt til at tage stilling til. Ej, det gider jeg ikke være mellemmand på. Altså. Det er klart, jeg får da også mange henvendelser fra folk, der både har gode idéer, der vil have mig til at komme med gode idéer, og i forhold til nye kriminelle initiativer, i forhold til nye fiduser, scams osv. Og dem prøver jeg selvfølgelig at holde ud af mit liv. Det skal siges med det samme. Det er vigtigt. Men igen, altså, jeg ved selv, hvis jeg gør noget dumt. Det er også Michael her. Goddag. Det er, kan du se mit sagsnummer? I Aarhus taler Michael Stoltenborg igen med et af de mange inkassofirmaer, der kræver penge af ham. Men det er i virkeligheden Per Ulrik Karp, der har misbrugt Stoltenborgs navn til at betale for sit eget luksusliv. Så får jeg Michael Stoltenborg. Ja. Kan du fortælle mig, hvad det drejer sig om? Det er en sag, som bare kommer ind oprindeligt om Citibank, kan jeg se. Jeg ved nemlig ikke, hvad det er, bare du ved det. Nej, men så må vi jo sende en kopi af det, selvom det er. Det er et gammelt lån fra noget Citibank. Jamen, har det noget at gøre med Shell? Det kunne det godt have at gøre. Der er nemlig en, der har fusket med mit personnummer, skal du se. Ja. Og har åbnet både konto og købt ejendom i mit navn, så jeg kan sådan set ikke forstå, at I ikke har hørt fra politiet, at det ikke er noget med mig at gøre det her. Svindlen startede, da Stoltenborg selv sad i fængsel for spirituskørsel. De får fat i mit personnummer i og med, at jeg har fået en spritdom for at køre spirituskørsel. Og så bliver jeg sat i fængsel i Sønder Omme fængsel, hvor
år efter, at man af gode grunde skal arbejde, når man er i fængsel, åbenbart. Så jeg var ude i skoven og arbejdede og fældte træer. Og imens der har de fået fat i mit sygesikring og mit pas, som jeg har fundet ud af, det er nok det eneste, de faktisk har fået fat i. Men de har kopieret det. Og har kunnet sende det til alle mulige firmaer og som fax, som værende mig, og så de skrev under selv. Og det var Karpfs metode. Med adgang til Stoltenborgs og alle sine andre ofres personlige oplysninger, så var der fri adgang for Per Ulrik Karpf til at overtage deres identitet og købe stort ind eller oprette tvivlsomme firmaer i deres navn. Han har jo købt en Audi 3.0 Cabriolet og en Cadillac og en Volvo. Jeg fik regninger for, jeg tror, jeg skyldte 79 millioner på den første skattesag, jeg ser. Karp svindlede Stoltenborg, mens han selv sad i fængsel efter sin første svindeldom. På det tidspunkt, der var alt taget fra mig. Alt. Konfiskeret, beslaglagt. Jeg havde intet tilbage. Og i stedet for at fokusere på, okay, skulle jeg lige finde mig selv, før jeg begynder at komme ovenpå igen, så fokuserede jeg mere på, at nu vil jeg ovenpå igen. Jeg vil gerne vise min omgivelse, at jeg var succesrig, og jeg kunne komme ovenpå igen. Så efter at have stødt hovedet mod en mur et hav af gange ved at forsøge at gøre noget i eget navn, så fik vi så mulighederne på det tidspunkt ved at gøre det i en stråmand. Og der forsøgte jeg at bygge et ejendomsselskab ved hjælp af en gut, der lagde navn og dokumentation til. Og det var mindre begavet. I dag forsøger Per Ulrik Karpf at komme ud af fortidens skygge, men han indrømmer, at han ikke tænkte på sine ofre dengang. Det gør jeg ikke. Det spørger jeg lidt, så må du få det alle svar. Nej, det gør jeg ikke. Nogle svindlere er så skrupelløse, så at de vil gøre alt for ikke at blive opdaget. Og de vil også gå så vidt som forsøge at få andre folk sat i fængsel for noget, som de faktisk har gjort. Der viser de igen, at de altså overskrider den her moralske grænse, som andre mennesker altså ikke gør. Man vil ikke skade andre mennesker så meget, at de selv kommer i fedtefadet. Der kan også være igen det spændingssøgende i det, altså hopper vedkommende virkelig på limpinden og vil tage skraldet for det, som jeg har gjort. Der har vi igen den her spændingssøgende adfærd, som også kan være meget æggende, meget ophidsende for svindleren. Så det kan både være det at slippe selv for straf, men også det at få svindleren at få en på opleveren. Hvis man ikke kan acceptere spillereglerne i en samfund, så har man jo en manglende respekt for andre mennesker og for samfundsstrukturen. Og vi vil få et fuldstændig anarkistisk samfund, der vil blive meget ubehageligt at leve i. Der vil det jo kun være de allerstærkeste, der vil overleve. Der kunne jeg forestille mig, at rockerne for eksempel vil få en vældig fremtrædende position. En svindler, der bliver fanget, kan reagere meget forskelligt. Nogle benægter det fuldstændig, og der er der eksempler på, at de i retssager altså kan sidde, selvom en anklager har beviser på det modsatte. Der er lige op i ansigtet på dem, at de simpelthen overhovedet ikke vil vedkende det. Også efter dom kan man se forbrydere, som simpelthen siger, at det her det er justitsmord, det er kafkask, det er helt ude i hampen. Almindelige mennesker, vi tror jo som udgangspunkt på, hvad andre siger. Vi tror på det bedste i vores medmennesker, og det er en meget sund tilgangsvinkel til livet. Var det sådan, at vi alle sammen havde en sådan småparanoid tilgang, aha, der er nok et eller andet med hende, eller der er nok et eller andet med ham, som han skjuler, så kom vi jo til at leve i en meget paranoid verden, som vil være utrolig ubehagelig. Og det er præcis det, som svindlerne de udnytter. De udnytter, at vi jo som udgangspunkt tror på dem. Jetset-svindleren Per Ulrik Karpf er lige blevet prøveløsladt, og han er på vej ud i det københavnske natteliv, som han kender så godt. I aften skal Karp fejre sin frihed med drinks i godt selskab. Med i bilen har han sin nye islandske kontakt, Konrad. Det er ham med guldminen i Afrika. Før i tiden der gik man ud og spiste før, men det er man da holdt op med, vil jeg sige. Eftersom, ja, både økonomien er blevet anderledes, så ja, man er ikke så godt af alt det.
fede mad, så. Det er Janni Mathor, der lægger hus til. Hej. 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 Velkommen. Hun er fotomodel og kendt for reklamer for Årtid, men hun har også selv siddet varetægtsfængslet i en bedragerisag. Janni har inviteret sine veninder. Kom, Rats. Og Janni har også sin nevø boende. Han er lige løsladt fra varetægtsfængsel. Det er Ulriks fest med champagne. Der er du simpelthen med. Selskabet i aften tæller også en professionel pokerspiller. Vil du åbne til det? Det er ikke, jamen. Jamen, jeg er ikke god til sådan noget. Det er sådan noget, mænd gør. Er det den? You take that one. Okay. I'll take another the feminine one. Hen over champagnen modtager Per Ulrik Kaff stadig komplimenter for sin stil. Ja, cheers. Cheers. Fede sko. Jo, tak. Det er Louboutin. Det er meget, meget. Jeg er så meget til min maskuline natur, ikke? Fordi at jeg har fået min dom og så videre, så betyder det jo ikke, at alle mine ting er blevet konfiskeret. Hvis det er det, altså, du ved, sådan er vores samfund, ikke? Det er jo ikke sådan, at man står helt ned til at døde, at folk kun ender med at have det tøj, som de er på, når de kommer ud af retssalen. Per Ulrik Kaff er selskabets centrum. Han lægger ikke skjul på, at han lige har siddet i fængsel. Jamen, fortæl os, at I kan prøve at google mit navn, ikke? Hvis folk ikke ved, hvem jeg er. Jeg gider ikke hemmeligheder for folk. Det er jo, at det at have hemmeligheder, det er jo det, at løgnene starter, ikke? Og så bliver det sådan så kommer man hurtigt ud af en glidebane. Så det gider jeg egentlig ikke. Og Janni og han udveksler erfaringer fra deres ophold i fængsel. Så. Tror du ikke også, med alt det, du har været igennem, så skal der altså meget til at slå dig ud? Helvede, man. Altså, man kan jo næsten sige, at du kan næsten ikke være noget værre igennem, end det, du har oplevet. Det at blive fredsbåret, men der skal man gøre. Du skal, du ved, spille efter deres regler. Du skal gøre, hvad de siger. Og du er vitterlig ingenting, når du sidder der. Nemlig. Det er meget svært i hvert fald for sådan en som mig at opleve, virkelig lave og perfide, ondskabsfulde mennesker, som kommanderer med mig. Jeg føler et eller andet sted, at de ser meget, meget, du er skidt. Altså, de ser meget, meget ned på dig. Ja. Og de vil stadig køre rundt i deres Opel Corsa, ikke? Og resten af ledet og have deres, du ved, shit i løn og familie i en eller anden forstadslejlighed, ikke? Så du ved, ja, jeg griner bare i det, men er du sindssygt, jeg er blevet behandlet dårligt af nogen, der virkelig er taget en generelt misundelse. Ved midnat styrer selskabet ind mod byen i taxa. Vi skal ikke gøre det at gå i byen og have det sjovt og bruge nogle penge på vejen ind i noget kriminelt eller til noget farligt og noget. Altså, det er det ikke. Vi styrer os selv, hvad vi laver. Målet er den mondæne cocktailbar Umami. Hej. Hej. Hej, Edding. Ikke mere champagne, vel? Nej, for guds skyld. Jeg, vi skal have cocktail for guds skyld, mand. Hvad er tiden her? Nå. Eller havde I sådan et specielt cocktailkort? Og har I ikke det mere? Ja, det er et specielt cocktailkort. Ja? Der var ikke en skidmand, der var røv og nøgner. Per Ulrik Kaff er igen på banen i nattelivet. Men i Aarhus sidder en bitter Michael Stoltenborg. I de sidste 5 år har han kæmpet for at slippe af med alle de regninger, som Kaff har sendt videre til ham. I dag har han fået besøg af en ven, der hjælper ham med at finde rundt i bunkerne. Jamen, skal vi ikke bare begynde at så smide, hvad du lige kan, hvad der ikke kan følge dig, der passer til dig? Mange beløb til sådan en lille husstand. Jeg har læst, at han har været på overlov nogle gange, hvor han har set med en jetset babe på skødet og sagt, at han gør det aldrig mere. Men jeg kunne så forstå på det hele, at hun nok var. I og med, det er en jetset babe, han sagde med på forsiden, at kan det jo være, at han er i gang med at prøve at få hendes penge fra hende. Det ved jeg ikke om. Selvom politiet for længst har droppet mistanken mod Stoltenborg, så har det vist sig mere end vanskeligt at overbevise kreditorer og skattevæsen om, at gælden ikke er hans. Der er ikke sket andet end, at det skylder stadigvæk 8,9 millioner, kan jeg se, den dag i dag, på min skattepapir. Så jeg får nok ikke lov at låne til et hus her i morgen, hvis jeg havde lyst til det. Nu er der jo 100.000 for et år siden. Nej, for 5 år siden, der fik jeg 50 brev om. Ja, tak. Jamen, nu og nu beløbet, er vi nede på, at jeg kun får sådan en stavl her om året. Ja, beløbet det er bare meget større. Jamen, mit privatliv, det er ikke noget privatliv. Det er fuldstændig smadret. Der har faktisk bare stået stille. Som sagt, stået stille i 5 år. For der er ikke nogen, der gør noget. Og jeg kan ikke tjene penge. I hver gang, der er overskud på, så trækker de fra et eller andet, jeg ikke ved hvad.
Jeg er pissevild, man. Jeg er sur af helvede til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis en bokser går i ringen, så tror jeg heller ikke, han tænker på, at det går ondt på hans modstander i selve, du ved, episoden. Ja, selv ja, kampen. Men selvfølgelig tænker man derover bagefter, og det er der også. Det er der forfærdeligt tænkt på efterfølgende. Det er kun en uge siden, at Per Ulrik Karp blev prøveløsladt efter 5 år i fængsel. I de næste 2 år skal han bevise, både over for myndighederne og for sig selv, at han kan holde sig på den rette side af loven. Men min plan er at tage en dag ad gangen, begynde at tage til de kontakt til de folk, som gerne vil snakke med mig og kan bruge mine egenskaber igen. Det er meget få, der er tilbage i Danmark, flere i udlandet, men det tager jeg jo med. Det er jo, altså, heldigvis er det kun i Danmark, jeg har stemplet mig selv. Per Ulrik Karpf er tilbage. Jeg tror, de fleste mennesker, vi har det, vi godt vil anerkendes. Det har jeg også selv. Vi kan alle sammen godt lide at få et klap på skulderen. Men der er nogle personer, der i særlig grad, i sygelig grad, har en svær narcissistisk trang til at fremstå som den bedste. Og hvis de ikke gør det, jamen så vil de forsøge at gøre det på alle mulige måder. Nogle gør det på lovlig vis ved at knokle rigtig, rigtig meget, så omgivelserne giver dem det her skulderklap og beundring. Men der er også nogen, der falder for fristelsen til at snyde og få en genvej til den her berømmelse, som de ønsker. I Danske Svindleres Hall of Fame er vi nu nået til andenpladsen. Nummer 2. Peter Adler Alberti. Alberti var en af landets fineste mænd, venstrepolitiker og justitsminister fra 1901 til 1908. Her ses han med sovsekande på vej til erhvervsmanden Titlens begravelse. Men justitsminister Alberti var også sparekassedirektør og begik underslæb for et beløb, der svarer til 900 millioner nutidskroner. Justitsminister Alberti havde misbrugt statsministerens tillid til at få en statsgaranti for sparekassen. Garantien kostede statskassen en femtedel af statens indtægter det år. Den tidligere justitsminister afsonede 8 år i tugthuset. Og det er jo en rigtig gammel dreng, vi har med at gøre her. Ja, det må man sige. P.A. Alberti, han var justitsminister dengang, og han var også direktør for den sjællandske bondestand sparekasse. Og dem snød han for 2-cifret millionbeløb. Og det var jo, som farfar altid siger, rigtig mange penge dengang. Hvis vi lige husker, vi er altså over 100 år tilbage i tiden. Det var afsindigt mange penge, ja. Altså, hvis vi nu sammenligner med de øvrige, vi har set, han er jo kun nummer 2. Mm-hmm. Men i forhold til, hvad det her betyder for skatteborgerne her i landet, så får han vel nærmest de øvrige, vi har talt om, til at ligne nogle spejderdrenge. Ja, beløbsmæssigt var han nok i virkeligheden tæt på at være den største, hvis ikke den største. Men det er jo mange år siden, og de unge skal jo også have en chance. Ja, så han må nøjes med andenpladsen. Ja, men den har han også fortjent. Men det er på målfoto. Det er det. Vores grundlæggende måde at være på, kan vi ikke ændre. Og derfor er det altså også de færreste svindlere, som dybest set kan ændre deres trang til at snyde andre. Man kan jo håbe på ved straf, at de så kan indse, at de er nødt til at ændre deres adfærd. Men mange af dem, de vil altså, når de kommer ud fra fængslet, så vil de altså stadigvæk have den her lyst til det spændende, lyst til det farlige, lyst til at tage den risiko, som du og jeg aldrig nogensinde vil drømme om. Og det er jo på den ene side det fascinerende ved de her personlighedstyper, men så sandelig også det skræmmende. Ja, så kan vi ikke udskyde spændingen meget længere. Nu er vi altså nået frem til den mand, der har førstepladsen på listen. Nummer 1. Stein Bagger. Bagger er direktør i IT Factory, da det kommer frem, at alle virksomhedens penge kommer fra et FUP-nummer, en såkaldt leasingkarusel. Bagger selv er slet ikke veluddannet erhvervsmand, men tidligere bodybuilder og rejseguide. Men hans historie bliver købt af alle, fra medarbejdere til bestyrelse, og han når at svindle for tæt på 1 milliard kroner, inden han bliver afsløret og dømt for bedrageri og dokumentfalsk. Jamen, han forener jo i og for sig alle de elementer, vi har været inde på fra listen i øvrigt. Han har været kreativ, han er utvivlsomt velbegavet.
I løbet af meget kort tid banker han en virksomhed op, der imponerer alt og alle. Som vi har sagt mange gange efterhånden, verden vil bedrages. Vi siger, at det var dog fantastisk. Han fører sig frem med selvtillid. Det viser sig så, at det er det rene bløf. Men undervejs, der bruger han også den med at pumpe sit CV op. Så alle elementerne, de er der faktisk. Måske lige bortset fra en enkelt. Der har ikke været meget indhold i den virksomhed. Det var ren facade. Jeg har sådan været drevet af og ville have anerkendelse. Og det har fulgt mig, kan du sige, hele livet. Jeg trænede bodybuilding og skulle have store arme, og synes, at det kunne være fantastisk, hvis nogen jeg så synes jeg var interessant. Og så prøvede jeg at opbygge en identitet, en facade, kan du sige, ikke? Som forhåbentlig gjorde, at folk skulle komme og sige, du er sgu en OK-fyr. Og det lykkes ikke for mig. Og til sidst bliver det en del af mig at jagte, kan du sige, anerkendelse for forskellige mennesker. Og det er lige meget, hvor meget jeg har prøvet, så har jeg sådan set aldrig følt, at jeg fik den. Ja, han fremstår jo næsten sympatisk her. Det handler bare om simpel jagt på anerkendelse. Køber du den? Ja, det er jo svært at tro, at det er den eneste drivkraft, man kan sige. De fleste mennesker vil gerne anerkendes for det, de gør. Og så må man jo se på, hvad er det, de gør. Den energi, der har ligget bag den kriminalitet, Stein Bagger har begået, kan man ikke lægge i noget bare for at få anerkendelse. Og så må man vel heller ikke glemme alle de mennesker, de er gået ud over. Og det kan godt være, at han ville have anerkendelse for sin bestyrelse, men han har jo sådan set trukket dem voldsomt meget længere ned, end de nogensinde har været før. Og det er jo ikke den måde, man får anerkendelse på. Så jeg har lidt svært ved at forholde mig til det. Mange danske virksomheder er presset som aldrig før. Jeg var under meget pres, og det bliver værre, altså på grund af corona. Og det er der svindlere, som er parate til at udnytte. Disse coronatider har gjort det svært for os. Svindlerne overtager gældspladede selskaber på stribe. Er der noget reel aktivitet i den? Ikke som vi kan se. Udover kriminalitet? Nej. Det er tyveri ved højlys dag. Vi jagter dem, der lever i luksus, af at snyde både statskassen og andre virksomheder. Har du nogensinde mødt nogle af de her mennesker? Nej. Det virker til, at det er dig, der driver det her selskab. Det er det ikke, kan jeg fortælle dig. Så ud af det her kompleks på 16 selskaber, du sidder med PT, hvor mange af dem føler du dig forpligtet til at melde til politiet? Alle 16. Det er jo dig, der er Charlie. Kan jeg ikke til? Det er jo ham. Han misbruger mit navn. Kæft, var det langt ude, mand. Mens Danmark i foråret 2020 er lukket ned på grund af corona, dukker en række annoncer op i aviserne. Der er lige noget, I skal se her. Det er en annonce, der er udgivet i Berlingske. Disse coronatider har gjort det svært for os, der er selvstændige. Derfor tilbyder vores kontor hjælp til at komme gennem perioden. De tilbyder også, at man kan få hjælp til at søge hjælpepakker af staten. Ja, så skriver de, at hvis du har gæld i selskabet, så kan de overtage gælden og hjælpe dig videre med et nyt selskab. Hvad hedder Start Igen? Start Igen annoncerer altså åbenlyst efter coronaramte virksomheder i krise. Men hvorfor er der nogen, der er interesseret i at overtage selskaber med gæld? Og hvad sker der med de gældspladede selskaber, efter Start Igen overtager dem? Bliver gælden betalt, eller snyder statskassen og andre kreditorer for penge? Vi vil gerne undersøge, om Start Igen udnytter coronakrisen og den svære situation, som mange virksomheder befinder sig i. Så vi er taget ud til Start Igens adresse. 31, skulle jeg lige på. Region Hovedstaden? Nej. Ejendomskontor? Jeg synes ikke, at man kan se det her i hvert fald. Start Igen er ikke umiddelbart til at finde.
så vi ringer på hos ejendomskontoret, der administrerer bygningen. Ja. Efter et selskab, der hedder Start Igen, som skulle ligge på den her barse. Jeg siger på den måde, at ja. Et selskab. Du lyder i hvert fald ret sikker på, at de aldrig har været her. Nej. Okay. Hun har aldrig nogensinde oplevet nogen, der hedder Start Igen herude. Til gengæld har hun fået flere opkald, der har spurgt ind til, om selskabet ligger her. Det må jeg bare sige nej. De har aldrig været her. På Start Igens hjemmeside kan man se, at firmaet samarbejder med både advokater og revisorer. Og så er det drevet af Jan Nielsen, der har erfaring med gældsrådgivning. Men turen til Glostrup har ikke bragt os nærmere Jan Nielsen, som vi gerne vil tale med. Kvinden på ejendomskontoret gav os dog et spor at gå efter. Du sagde noget, der godt kunne være interessant, at der kunne godt være nogen, der har haft et lejemål, der på en eller anden måde har placeret det her selskab der. Altså, så jeg tror faktisk, vi skal til at tjekke, hvem har ellers haft eller stadig har adresse derinde. Okay, Naboland 31. Lad os lige prøve at kigge på det her. Nå, der er 128 registreringer. Shit. Så spørgsmålet er, hvad linket er fra Start Igen til nogle af dem her. Men prøv lige at vende det her selskab. Gældskonsulenterne ABS. Jan Nielsen. Det er den samme person, der står... Det er ham, der står inde på Start Igens hjemmeside, som ham, der driver det. Og referencemailen jn@startigen.dk, Jan Nielsen. Lige præcis. Jan Nielsen og gældskonsulenterne har rent faktisk haft kontor på adressen. Ifølge deres hjemmeside yder gældskonsulenterne gældsrådgivning. Men måske de ikke var så gode til det. For i hvert fald er gældskonsulenterne selv taget under konkurs på grund af en ubetalt milliongæld. Så det er i virkeligheden ham, der står bag Start Igen, efter gældskonsulenterne er gået konkurs. Og hvornår de er gået konkurs? Det er de i... januar 2020. Så lige før Start Igen bliver aktiv. Så spørgsmålet er, om han bare har startet nyt op igen? Med Start Igen? Med Start Igen. Vi vil stadig gerne tale med Start Igen. Men først vil vi se, om vi kan finde ud af, hvad der sker med de gældspladede selskaber, som det ser ud til, at Start Igen allerede har overtaget. Så det her, det er alle de selskaber, vi har kunne finde frem til, der har en relation til Start Igen på en eller anden måde. Ja, det kan være i forhold til, at der er nogle direktører, vi kan se, der går igen i de andre selskaber, der er adressesammenfald, eller også er det kontaktmail, der er blevet ændret til jn@startigen. Den mail, der bliver brugt i Start Igen. Og er der nogle af selskaberne, der stadig er i live? Altså, der er i hvert fald nogen, der er under konkurs. Ja, altså, der er et par stykker af dem, som der stadig er i live. De fleste er, de er den helt konkurs eller under konkurs. I 16 af selskaberne, som enten er gået konkurs eller er under konkursbehandling, er det advokat Anne Birgitte Gammeljord, der er udpeget som kurator. Hun har opgaven med at undersøge, hvad der er foregået i selskaberne, der tilsyneladende nu har en tilknytning til Start Igen. Hvad kan du se, de her selskaber så bliver brugt til? Man kan sige, at der er kreditbedrageri, ser vi. Og køber varer, man ikke betaler. Køber ydelser, man ikke betaler. Og så er der jo skattesvindel under alle omstændigheder, eller skatteunddragelse indover de her, for der er jo ingen af dem, der betaler skat. Procentmæssigt, hvor stor en del af det, der er foregået i de her selskaber, er kriminelle aktiviteter? Det er 100%. Det er du ikke i tvivl om? Det er jeg faktisk ikke i tvivl om, nej. Forretningsmodellen for Start Igen er at blive betalt for at overtage virksomheder med gæld. Ejerne af de gældspladede selskaber kan på den måde komme af med deres gæld og køre videre i et nyt selskab, nu uden gæld. Fidusen for Start Igen er tilsyneladende, at når de først har overtaget selskaberne, så indsættes der en stråmandsdirektør for at dække over, hvem der i virkeligheden står bag. For i perioden op til selskaberne går konkurs, bliver de brugt til omfattende kriminalitet. For eksempel til kreditsvindel, hvor der bestilles varer, som aldrig bliver betalt. Og hvem er det typisk, man har købt på kredit hos? Hvem er kreditorerne i de her selskaber? Jamen altså, kreditorerne er en bred gruppe af folk. Det er folk, det er restauranter, det er vinhandlere, det er leverandører af tøj, jakkesæt og andre ting. Det er hoteller,
Det er trælasthandel, det er selvfølgelig benzintanke, hvor man har været inde og tanke. Jamen det er alt muligt. Det er folk, der leverer kontorforsyningsting. Altså hvem er det, der modtager alt det her? Altså vi kan se en gruppe af personer, som vi tror modtager det. Men om de er slutbrugerne, det ved vi faktisk ikke. Så er I blevet klogere på, hvem der står bag det her? Endnu ikke, nej. Og det bliver en politimæssig opgave. Så ud af det her kompleks på 16 selskaber, du sidder med PT, hvor mange af dem føler du dig forpligtet til at melde til politiet? Alle 16. Anne Birgitte Gammeljord er ikke den eneste kurator, der forsøger at afdække, hvad der sker i selskaber med forbindelse til Start Igen, og hvem der står bag. Det, jeg kigger først og fremmest på, det er, at der står en mailadresse, og den hedder jn.startigen.dk. Den skriver jeg en mail til og får et svar tilbage fra Jan Nielsen fra Start Igen. Carsten Holtz er kurator i konkursbude efter Dansk Formidling. Et andet af de mange selskaber med forbindelse til Start Igen. Det lykkedes faktisk for ham at komme i kontakt med den stråmandsdirektør, der blev indsat efter overtagelsen. Han forklarer ikke rigtig noget. Han siger virkelig flere gange, at jeg skal tale med bogholderen. Og bogholderen, det er så Jan Nielsen. Selvom Jan Nielsen fra Start Igen altså ikke står registreret som hverken ejer eller direktør, er Carsten Holtz overbevist om, at det er ham, der nu styrer firmaet. Har du nogensinde mødt nogle af de her mennesker? Nej, det har jeg ikke. Så det, vi har, det er nogle e-mails, det er en hjemmeside, og det er nogle telefonopkald. Ja. Så der er nogle rigtige mennesker i den anden ende. Der er nogle, jeg har talt med Jan Nielsen der gang, og jeg har også skrevet mange mails med ham. Efter Start Igen overtog Dansk Formidling, blev der afleveret et årsregnskab, som viste stor omsætning og sund økonomi i virksomheden. Men ifølge Carsten Holtz var der tale om et falsk regnskab, der udelukkende skulle bruges til at narre leverandører af varer til at give kredit. Så har vi en egenkapital i 18 på 168.000, og den var rent faktisk negativ i det, vi kan kalde det rigtige regnskab for 18, på minus 78.000. Det viser bare, at det er fuldstændig fiktivt tal. Hvad er det her årsregnskab blevet brugt til? Det blev brugt til at lease en Porsche. Leasingselskaber vil aldrig indgå en leasingaftale med et selskab uden at tjekke regnskaberne. Så går de ud og køber et stort parti vin og champagne og så videre. De køber slik. Meget store mængder lakrids er de åbenbart meget glade for. I virkeligheden hver for sig små ting. Den største kreditor er vel på nogle 30.000. Og så får de et fragtfirma til at køre rundt med alle de her ting, som de har købt, og levere dem på forskellige adresser. Og sjovt nok, aldrig til Dansk Formidlingsadresse, men til nogle andre selskabsadresser. Dansk Formidling, eller Start Igen, har altså på baggrund af et falsk årsregnskab kunne købe varer på kredit, som aldrig er blevet betalt. Og så har de leaset en Porsche i stråmandsdirektørens navn. Hej Morten. Hej. Er vi klar? Fuldstændig. Morten Gottschalk er fra firmaet Your Company. De lever blandt andet af at finde og hente biler hjem til leasingselskaber, hvis raterne ikke bliver betalt. Og i dag skal Morten ud og finde lige præcis den Porsche, som blev leaset gennem Dansk Formidling. Hvem kører den bil her, vi skal ud til? Det er et godt spørgsmål. Det er faktisk en af de ting, vi skal have fundet ud af nu. Og det første, det er jo at køre ud og se, om vi kan finde bilen. Og kan vi finde bilen, så må vi jo tale med dem, der umiddelbart ser ud til at have en tilknytning til den. Men missionen i dag, det er at få sat sig på den her Porsche, så den ikke kan forsvinde lige pludselig. Ja, det er det jo. I bund og grund, det er det, der er aktivet for firmaet. Det er det, man ønsker ikke at skulle miste hverken værdien af eller selve bilen. Den har jo en stor værdi. Det er en Porsche, vi skal ud og finde. Porschen, som repræsenterer en betragtelig værdi, er blevet set på en parkeringsplads i Mørkhøj uden for København. Der er den. Den hvide der? Ja. Det er... Okay. Så nu skal vi jo finde ud af, hvordan kan vi sætte den her bil i forbindelse med de oplysninger, vi har. Og hvad nu? Kører du hen foran? Og, altså for at de ikke kan køre væk, men er blokeret. Okay.
Jeg skal lige konferere med selskabet, hvad de egentlig mest er interesseret i. Ja. Om de vil have den hjem med det samme, eller... Ja. Jeg står ved Porsche nu. Den holder ved et gymnasium. Vi prøver selvfølgelig at se, om vi kan finde en eller anden kontaktperson, der kan fortælle os, hvem der er, der bor den. Ja, der er også et hårbånd og sådan kvindejakke og lignende i bilen. Ja, der er en i lokalområdet, jeg ved ikke, om det er en vise, hvad der løn var, der sagde, at det er en kvinde, der bor den. Det passer også, at vi kan se effekter i bilen. Og det var, altså det var ejerne af bilen, du talte med nu, altså leasingselskabet? Ja, leasingselskabet. Hvad siger de til det? Jamen de siger, at de vil faktisk gerne have, at vi bliver her på den, og når nogen henvender sig, om det tager en time eller to, eller hvad det nu måtte gøre, så tager vi snakken med dem. Så er det bare at vente? Det er det, i og for sig. Ja. Ifølge kontrakten er Porschen leaset ud til en mand. Men efter noget tid dukker en kvindelig fører af bilen op. Hej. Jeg hedder Morten, og den bil, det er vores. Der er begået nogle kontraktbrud, og derfor er det blevet sluttet fra firmaet, at den skal tages med hjem. Føreren af bilen ringer nu til sin far og giver telefonen til Morten Gottschalk. Det er ikke farens navn, som står på leasingkontrakten. Hvordan er Kennys navn på en kontrakt til en bil forbundet med dig? Bare så jeg er med på den del. Og han kan heller ikke forklare sammenhængen. Så leasingfirmaet beslutter sig for, at Porschen skal tages med. Leasingaftalen er nu ophævet, og Porschen er på vej tilbage til leasingselskabet. Selskaberne, som Start Igen overtager, bliver blandt andet brugt til at lease dyre biler gennem stråmænd, og så bliver de brugt til kreditsvindel. Og selskaberne kan få leveret de mange varer på kredit, blandt andet fordi regnskaberne, som sendes ind til Erhvervsstyrelsen, ser fine ud, men i virkeligheden er ren fiktion. Hej. Hvordan kan det lade sig gøre? Når man skal være klar over, det er jo enorme datamængder, vi taler om. Det er 300.000 regnskaber plus om året, og i hvert regnskab, der er rigtig mange oplysninger. Det er jo som at finde nål i en høstak, når det er sagt. Langt, langt de fleste af de her 300.000 regnskaber, dem kan man stole på selvfølgelig. Vi er ude i promiller, hvor der er nogen, der udnytter det her. Hos Erhvervsstyrelsen forsøger de at holde øje med de mange indsendte regnskaber, men deres muligheder for at fange svindlerne er begrænsede. Og så længe man ikke har adgang til fra myndighedernes side til at gå om bagved et regnskab og se, hvad det er for nogle oplysninger, der ligger der, og ikke mindst også meget vigtige oplysninger fra bankerne og transaktioner, så kan det lade sig gøre. Vi vil gerne til bunds i, hvem der reelt står bag svindlen i de selskaber, Start Igen overtager. Vi har derfor taget kontakt til en, som faldt over annoncerne fra Start Igen. Hun var ejer af en restaurant, der allerede inden coronaen ramte Danmark, havde en stram økonomi. Restauratøren ønsker at være anonym, da hun nu er nervøs for dem, hun søgte hjælp hos. Jeg havde brug for deres hjælp, altså, fordi jeg var under meget pres. Enormt meget pres. Og det blev værre altså, på grund af corona, covid-19. Og så derfor jeg var nødt til at så faktisk søge hjælp. Da restauratøren henvendte sig til Start Igen, fik hun kontakt til Jan Nielsen. Det er den her annonce, du har set på Facebook og reageret på. Ja. Og det er en jn@startigen.dk, man kan kontakte. Ja, det er Jan Nielsen. Det er ham, der står bag Start Igen. Yes. Hvad er det så præcis, de tilbyder dig? De tilbyder altså faktisk at købe virksomhed. Og så kommer jeg af med alt det der gæld, og alt kan de tro på én gang. Altså det, så er det dem, der overtager det hele. Start Igen køber kun virksomheden på papiret. I virkeligheden skal restauratøren betale 27.000 kroner for at Start Igen overtager hendes selskab med al gælden. Vi vil gerne tale med Jan Nielsen, ham der ifølge hjemmesiden skulle drive Start Igen. Men nummeret til Start Igen virker ikke længere. Det er dog lykkedes os at finde frem til et andet. Jan. Ja, goddag Jan. Du taler med Jens Langhorn. Jeg er journalist fra Danmarks Radio. Jeg ringer til dig, fordi vi er i gang med at undersøge, hvad der foregår i selskabet, der hedder Start Igen, som tilbyder en, lad os bare sige, kreativ form for coronahjælp til selskaber, der ikke længere kan betale deres regninger. Åh ja.
Og i den forbindelse har jeg nogle spørgsmål til dig, da det virker til, at det er dig, der driver det her selskab. Det er det ikke, kan jeg fortælle dig. Det er det ikke? Nej, det er det sikkert ikke. Altså på Start Igens hjemmeside står der, at det er drevet af Jan Nielsen. Rigtigt. Og det er også en adresse, mit tidligere firma, Gældskonsulenterne AFS, de har taget ud. Det firma, det bliver drevet udelukkende af P.U.R. Kapp. Han misbruger mit navn. Per Ulrik Karpf kender vi udmærket. Som han selv skriver på sin hjemmeside, er han særdeles kendt fra medierne, blandt andet som jetset-svindleren. Han er flere gange dømt for blandt andet bedrageri og dokumentfalsk. Og i sidste sæson af Pengejægerne afslørede vi ham, da han var i gang med aktiviteter, som på en prik ligner det, Start Igen nu tilbyder. Jeg gennemfølger selskabet, den følger ikke dig. Så hvis du sælger selskabet til en ny person, så er det dem, der hæfter for dig. Så hun beholder bare alt det, alt der er i... Alt bliver holdt. Og vi konfronterede Per Ulrik Karpf med hans rådgivning. Du fortæller, at vi kan bare tage aktiverne over i det her selskab. Det var super uheldigt at gøre det på den måde. Det var oversalg og pistolsalg, og det var rigtigt. Det var ikke skidesmart. Per Ulrik Karpf sagde, det var super uheldigt, eller pistolsalg, da hans forretninger blev afsløret for et år siden. Ikke desto mindre skulle det altså være ham, som stadig er i gang med fuldstændig det samme, nu i firmaet Start Igen. Det firma, det bliver drevet udelukkende af Per Ulrik Karpf. Han misbruger mit navn. Jan Nielsen kender godt Per Ulrik Karpf, men fortæller, at de er blevet uvenner, og det er derfor, han misbruger Jan Nielsens navn. Men du kan godt forstå, hvorfor vi tænker, at du har noget med det at gøre. Jamen, det forstår jeg da udmærket. Hvad tænker du om det? Ja, det tænker jeg fuldstændig vanvittigt. Okay, wow. Jan Nielsen mener, at han intet har med det selskab at gøre. Ja, ja. Altså, det er jo nemt at sige, når man lige bliver ringet op sådan der. Men altså, vi har jo flere kilder. Vi har den tidligere kunde, der har snakket med ham, og vi har kurator, der også har talt med ham. Men han lød meget insisterende på, at det der selskab, det har ikke noget med ham at gøre. Der er jo ikke nogen, der har mødt ham, eller altså dem, der har talt med ham, de har talt med ham i telefonen, eller hvad? Ja. Vi kontakter vores kilde igen. Hun har talt med Jan Nielsen, men faktisk også med Per Ulrik Karpf, som hun fik at vide var en medarbejder. Nå, det er genialt. Okay, så du har en voicemail både fra Per Ulrik Karpf og så en fra Jan Nielsen? Jo, send dem med det samme. Okay. Nå, jeg har lige talt med vores Start Igen-kilde. Hun har sendt to voicemail-beskeder, som hun har optaget. Den første her skulle være fra Per Ulrik Karpf. Ja, mit navn er Per. I har lige forsøgt at ringe til mig, men I er meget velkommen til at ringe igen. På forhånd tak. Hej. Okay, der er jo ikke nogen tvivl om, at det er Per Ulrik. Ja, det er da så interessant. Det er, hun har sendt en mere, som hun siger er fra Jan Nielsen, har på et tidspunkt også lagt en voicemail-besked til hende. Det er Jan fra Start Igen. Du har meget gerne ringet til mig. På forhånd tak. Det er vi ikke enige om, at det er den samme stemme? Det er ham. Det var da ham. Det er... Skal vi lige prøve at høre den igen? Prøv lige at høre. Nej, det var fuldstændig det samme. Det er Jan fra Start Igen. Du har meget gerne ringet til mig. Det er Jan fra Start Igen. Det er Jan fra Start Igen. Det er jo ham. Du er Per Ulrik. Det var meget velovervejet at tage identiteten fra en, der har lavet sådan noget tidligere. Ja. Det der med at overtage selskaber og lukke dem ned, det har Jan Nielsen jo gjort med gældskonsulenter. Ja, det ved vi. Det er hans identitet, han tager. Men hvis man gemmer sig bag falsk identitet, så ved man jo godt, at man er ude i noget snavs, ikke? Det er altså ikke Jan Nielsen, men Per Ulrik Karpf, der står bag Start Igen. Og grunden til, at han gør sig så stor umage med at skjule sin identitet, kan være, at de firmaer, han overtager, bliver brugt til ulovlig kreditsvindel. Som firmaet Kea Leasing, der blandt andet har bestilt mad hos restaurantkæden Let Sushi for 43.000 kroner. Kea Leasing, hvad er det for et selskab? Det er en virksomhed, der henvendte sig til os og gerne ville have en firmaaftale. De begyndte at købe lidt sushi, de fik et par caterings, og så på et tidspunkt sætter vi en faktura. Og vi er så måske lige 14 dage for lang tid om at få fulgt op på dem, men opdager så, at de ikke betaler og begynder at rykke dem. Og på det her tidspunkt, så har de allerede fået købt for de her 43.000.
Ja, 43.000, det er jo gået til, til I har stået og forberedt. Det er gået til, at I har købt råvarer, I har tilberedt maden, I har kørt ud med det endda til, til de gange, det har været catering. Ja. Og så har I vel endda også brugt tid på at, at se, hvad der er foregået her i forbindelse med konkursen. Det er jo ikke kun Let Sushi, der har tabt de her 43.000. Det er jo en kurator, der skal have penge af staten. Det er staten, der har mistet penge. Det er, altså, det er jo virkelig, virkelig mange penge, det her. Der er mange, der har brugt mange timer på sådan noget her. Altså 43.000 er meget, de har fået ud af det, men altså lægger man alle de andre penge sammen, så er det jo 5-10 gange så meget i hvert fald, tænker jeg. De fleste bestillinger hos Let Sushi blev afhentet, men der var tilfælde, hvor maden blev leveret. Blandt andet til Amaliegade 6, hvor Per Ulrik Karf har sit kontor. Her holder han nogle gange fest og lægger selv film af det ud på nettet. I det hele taget ser det ud til, at Per Ulrik Karf lever en ekstravagant livsstil. Det fremgår af de videoer, han lægger ud, hvor han reklamerer for salgstræning. Hvis du vil tjene penge og styre din egen levestandard, din egen succes, hvor mange penge du tjener om måneden, så bliver du nødt til at lære det, og du bliver nødt til at elske det. Han kører i Jaguar og Tesla. Og så bor han i Bloks, hvor lejlighederne koster omkring 26.000 kroner om måneden. Og det kan undre, hvordan han får råd til alt det, for Per Ulrik Karf er personlig konkurs. Og i dette opslag på Instagram skriver han selv, at han skylder 9,5 millioner kroner i skat. Per Ulrik Karf holder også fester i sin lejlighed i Bloks. Her holder han valgfest til støtte for Donald Trump. Der er meget vin der også. Kan man se, hvad der er for noget vin? Der er faktisk et nærbillede af vinen her. Vinen, der blev serveret til valgfesten, kan meget vel stamme fra Philipson Wine. 2016. Prøv at se her ind på Philipson Wines hjemmeside. 2.500. 2.500 klik per flaske. Det er altså... To af de selskaber, Per Ulrik Karf tilsyneladende har overtaget, har fået leveret vin for omkring 120.000 kroner fra Philips & Wine. Vin, der aldrig er blevet betalt. Og Per Ulrik Karf nøjes ikke med at servere vin for sig selv og sine venner. Der bliver også solgt ud af de dyre dråber. Og lige at se, hvad Per Ulrik kan sende rundt til omgangsfesten. Per, der står, jeg har en ven, der sælger dyr vin fra Philips. Han tager 45% af prisen. Der kan blive leveret fakturer på det fulde beløb, hvis du kender nogen til at sige til. Gratis sushi kan jo godt holde mæt i en periode, men der skal også nogle penge på bordet, hvis man som ham bor i en lejlighed til 25.000 kroner om måneden. Den her måde kommer der jo kontanter ind i hvert fald. Ja. Transportfirmaet 3x34 har også leveret ydelser til selskaber, som Per Ulrik Karf tilsyneladende har overtaget. Nino, I har jo gennemgået jeres bogholderi og kan se, at der er bestilt en lang række ture, som aldrig er blevet betalt. Hvad er det for et mønster, I kan se? Der er bestilt 30 ture hen over fire selskaber. De er alle sammen bestilt af Per Ulrik Karf. På hans telefonnummer, vi har efterfølgende aflyttet samtaler, for at være 100% sikre, at vi kan høre, at det er hans stemme, der er blevet brugt. Hallo, det er Per. Og der er blevet svindet for 83.351 kroner alene i de fire selskaber. Det er jo mange penge, men altså, I er også et stort selskab. Er det 83.000, er det noget, der betyder noget færre? For os at se, er det jo rigtig mange penge, 83.000. Det er jo penge, som vognmændene har knoklet for. Vi har jo undersøgt de afhentnings- og leveringsadresser, der er blevet brugt til de ture, der er købt hos jer. Og der kan vi se, i 16 ud af 30 af bestillingerne, der har enten varerne blevet leveret til Per Ulrik Karfs privat- eller firmaadresse. Det viser jo, at han er kold og kynisk. Det er tyveri ved højlys dag. Og nu er det faktisk lykkedes jer selv at opspore og finde ud af, at der er sket noget her, men har det fået jer til at også lave en intern rentagning og sige, at vi bliver nødt til at gøre det på en anden måde, når vi får nye kunder ind i forhold til kreditvurderinger? Ja, vi har faktisk været nødt til at lave en firefaktors godkendelsesprocedure nu, for simpelthen at sikre så godt vi kan os imod den her form for svindel. Og det går desværre ud over alle de gode kunder også. Det er Anne-Birgitte Gammeljord, der som kurator i en række af selskaberne, skal forsøge at skaffe kreditorerne deres penge tilbage. Vi har fundet frem til en række af de kreditorer, som selskaberne køber på kredit hos.
Og der er faktisk nogle meget interessante mønstre i, hvor varerne bliver leveret hen. Og der kan vi bare se gang på gang, at det jo enten slutter i Per-Ola Karps egen hjemmeadresse, eller firmaadresse på Amaliegade typisk. Hvad siger det dig? Det siger mig, at hvis det er der, det slutter, så er det jo ham, der er bagmanden. Fordi så er det ham, der har haft glæden eller fornøjelsen, eller hvad man nu kan sige, af at få de her varer leveret, som der ikke er blevet betalt for. Men jeg ved det ikke, og det er det, politiet skal forhåbentlig i gang med at undersøge. Gik det godt? Ja. Nej, men vi kører her, så er det lige noget, du skal se. Start igen hjemmesider, som man lukket ned. Kan ikke op og få bilden til det der website. Det kan være, at Per-Ola Karf nu begynder at føle jorden brænde under sig. I hvert fald er Start Igens hjemmeside pludselig blevet lukket. Et andet selskab er en af dem, vi har holdt øje med. Regnskabshelte. Ja. De har simpelthen lige sat nogle nye annoncer ud. Prøv at se her på deres Facebook-side. Ja, det lyder jo meget bekendt, ikke? Jo, fuldstændig. Ja. Hvis det er fuldstændig Start Igens tekst om igen. Regnskabsheltene.dk har også en hjemmeside, hvor de under punktet Pas på advarer mod det, de kalder rådne kar i revisorbranchen. Personkredse, der lover en masse, men hvor kunderne ender i problemer. Gud, hvad stod det til sidst der? Hvem kommer der? Per-Ola Karp? Ja. Per har siddet over 10 år i fængsel og er på top 10 over landets største svindlere. Regnskabsheltene.dk advarer altså mod Per-Ola Karp, der er på top 10 over landets svindlere. Officielt har Per-Ola Karp da heller intet med regnskabsheltene.dk at gøre. Altså det vi æder med at være syret, hvis det er Per-Ola Karp, der står bag den her hjemmeside, og hvor han altså advarer mod sig selv. Det er eddermame et røgslør af dimensioner. Under dække af at være potentielle kunder, ringer vi til regnskabsheltene.dk. Ja, hallo. Ja, hallo. Er det regnskabsheltene? Det er det. Ja, hang great. Nu skal du høre, jeg har set en af jeres annoncer på Facebook. Ja, og jeg ringer faktisk lidt i en lidt sjov situation for at ringe på vegne af min søster. Ja. Det er sådan, min søster hun har en restaurant, og lige nu ser det desværre ikke særlig godt ud for hende på grund af de coronating, der jo desværre er kommet. Ja, og, desværre. Det er tydeligvis Per-Ola Karp, vi har fået fat i. Og han forklarer nu, hvordan han kan overtage det gældspladede selskab. Der må være en masse materiale i forhold til maskiner og så videre, ja, sådan noget inventar. Ja. Det sælger vi videre til hende for en krone, som hun ligger i det nye selskab. Det vil sige alt gæld. Officielt har Per-Ola Karp intet med regnskabsheltene.dk at gøre. På papiret er det en, som hedder Charlie, der er både ejer og direktør. Men hvem er det så, jeg skal mødes med, hvis det er? Jamen, det kan for eksempel være mig, der hedder Charlie. Okay, men nu skal du høre, fordi jeg er i virkeligheden lidt af en strømmand, og jeg har en her, som der rigtig gerne vil tale lidt med dig. Ja, hallo? Ja, hallo? Ja, hallo? Goddag, du taler med Jens Langhorn. Jeg er journalist fra Danmarks Radio. Hvem taler jeg med? Jeg taler med Charlie. Det er Charlie, okay. Jeg ringer til dig, fordi jeg er ved at lave lidt research omkring regnskabsheltene. Og så lagde Charlie på. Det er jo ikke Charlie, det der. Nej, det er virkelig Charlie, det der. Ej. Det er Charlie. Ja. Der kan vi godt blive enige om. Det er i hvert fald ikke Charlie. Det er bare Per-Ola Karp, det der. Ja, det er Per-Ola Karp. Det er vi alle sammen enige om. Det er vi fuldstændig enige om. Ja. Hold kæft, man. Fuldstændig. Få minutter senere ringer Per-Ola Karp tilbage. Det er Jens. Jamen altså, vi har jo kontaktet regnskabsheltene for lidt siden. Ja, det kender jeg ikke noget til. Men nej. Nej, hold nu op. Vi kan jo godt høre, det er dig. Det er jo, altså, det er jo dig, der er Charlie. Kender jeg ikke noget til. Optog du? Ja. Det der med bånd og sådan noget, det er sgu ikke lige mig. Det vil du ikke. Vi vil meget gerne interviewe Per-Ola Karp om både Start Igen og regnskabsheltene.dk og al den kreditsvindel, der foregår i de selskaber, de overtager. Men Per-Ola Karp ønsker ikke umiddelbart at stille op til et interview. Vi har forsøgt at få fat i den rigtige Charlie.
ham, der bliver brugt som stråmandsdirektør i Per-Ole Karps nye firma, regnskabsheltene.dk. Og han har nu sendt os et telefonnummer, vi kan ringe til. Hej, du taler med Amanda Schmidt, journalist på Pengehjerne. Hvem er det, jeg taler med? Ja, det vil jeg helst ikke forklare. Det er blandt andet i alt muligt mystisk. Det viser sig, at i stedet for stråmanden Charlie, har vi nu fået fat i den person, der har hjulpet Per-Ole Karpf med at finde stråmandsdirektører i Jylland. Per-Ole Karpf, det er ham, der orkestrerer det hele. Men hvordan kan det være, at Charlie og du i det hele taget kommer i kontakt med Per-Ole Karpf og bliver indblandet i alt det her? Jeg har hjulpet ham med nogle af hans virksomhedskonstruktioner. Som for eksempel hvad? Jamen, det kunne være finde nogle direktører, som kunne være med på de her projekter. Men hvordan finder I de her mennesker? Som det skal være forskelligt. Det skal være nogen, som er presset økonomisk. Både folk guld og grønne skove, de får aldrig en cent af det, de bliver lovet. Vi har nu været i kontakt med Per-Ole Karpf gennem længere tid, både på telefon og på mail. Og endelig har han besluttet at stille op til et interview for at svare på vores spørgsmål. Vi har aftalt, at interviewet skal foregå i et mødelokale i Bloks, hvor Per-Ole Karpf også selv har en lejlighed. Ja, hej Per, det er Jens. Jeg vil bare sige, at vi er klar nede i rummet nu, så... Så bare nu, det passer dig. Det er godt, vi ses. Altså, jeg har respekt for, at han stiller op til interview, når han jo godt ved, at vi har ringet til ham, hvor han har udgivet sig for at være en anden person og sådan noget der. Og så et eller andet sted, så er det sgu meget sejt, at han, ja, ja. Han går ind og står på mål for det. Hvad han vil sige, det ved vi så ikke. Inden interviewet har Per-Ole Karpf stillet betingelser for at medvirke. Blandt andet, at han kan tage sin egen kameramand med for at filme interviewet. Hej, hej. Det er vi naturligvis gået med på. Men det skal vise sig, at Per-Ole Karpf i virkeligheden har en helt anden dagsorden, end at svare på vores spørgsmål. Nå, Per-Ole, jeg er glad for, at du har valgt at stille op til et interview. Ja. Vi har været i dialog gennem længere tid om du det her interview. Du er mere aktiv end en præmenstruel ekskæreste, der har drukket sig fuld, vil jeg sige. Jamen, det er jo også meget magtpålæggende at give dig mulighed for at svare. Jeg tænkte, vi har også nogle spørgsmål, og igen, jeg synes måske ikke lige, det var den bedste måde, at I ringer, du ved, for skjult kamera, jeg ved ikke, hvad det hedder, over telefon, til mig. Når I vidste, det var mig, så etisk er det ikke. Goddag, du taler med Jens Langhorn. Jeg er journalist fra Danmarks Radio. Hvem taler jeg med? Det taler med Charlie. Det er Charlie. Okay. Jeg ringer til dig, fordi jeg er ved at lave lidt research omkring regnskabsheltene. Er det objektiv research, eller er det bare et spørgsmål om, at nu har vi en sjov historie? Altså, jeg vil sige, det startede jo et helt andet sted med vores historie her. Vi troede jo i virkeligheden ikke, at vi var ved at lave en historie, der førte til dig. Jeg synes, det er spændende. Jeg ved ikke, det er spændende selv at blive taget med bukserne nede, men altså, det gør jeg en gang imellem. Men enten er det total inkompetence eller dårlig research, eller bare fordi, at man vil gøre det til en god historie. Skal vi gå i gang med det? Nej, vi kan blive færdige, før vi går i gang med det. Okay. Hvis du må sige, hvis jeg er for ubehagelig. Nej, det er så eller fint. Eller for perfid. Ikke? Altså, jeg synes, jeg er meget objektiv. Okay. Det viser sig at være meget svært at få lov til at gå i gang med interviewet. Per-Ole Karpf vil hellere tale om vores metoder, end at svare på vores spørgsmål. Og selvfølgelig er det også godt tv, når en dømt storsvindler. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange domme jeg har. Står bag sådan noget i forhold til nogen, der ikke er? Eller er det bare fordi, det er for lidt? Jeg bliver nødt til at spørge. Jeg vil gerne komme ind på det, når vi starter interviewet. Jamen, lad os lige tage det nu. Der er meget interessant. Jamen, jeg kommer ind på det. Jeg skal nok forklare. Fantastisk. Så vil jeg bare lige slutte med det og spørge. Per-Ole Karpf finder nu en mail frem. Den er fra den tidligere direktør i Dansk Formidling, som overdrog sit selskab til Per-Ole Karpf. Der var den. Jeg mailer den til dig bagefter. Ja. Det er en e-mail fra den tidligere direktør, som har købt min ydelse i Dansk Formidling. Han er meget sur på mig, fordi at han har købt en ydelse, som han har måske ikke lige regnet med, at det var sådan. Så han skriver, du ved, kurator Carsten Holt er begyndt at blive ubehagelig personlig. Han kræver alt muligt dokumentation, som jeg allerede har sendt. Bogføringsmateriale og bilag fra 19. Men
Jeg har givet helt efter bogen, og alt er korrekt. Den tidligere ejer af Dansk Formidling føler tilsyneladende nu, at han er kommet i klemme. Han har betalt Start Igen for at overtage sit selskab og stå for nedlukningen. Men da selskabet tages under konkurs, forsøger kurator Carsten Holtz at få udleveret bogføringen fra den falske Jan Nielsen i Start Igen. Men materialet bliver ikke udleveret. Ja, han er faktisk god til at svare. Det er det pudsige i det. Og han lover også en hel masse. Men der blev aldrig fulgt op. Til gengæld kan kuratoren se, at der blev bestilt varer for over 100.000 kroner i tiden efter Start Igen overtog selskabet. Varer, der aldrig blev betalt. Og hvad kalder man det? Ja, det er vel skyldnersvig, vil jeg sige. Kreditbedrageri. Per Ulrik Kaff vil stadig ikke svare på spørgsmål, men hellere skælde ud over, at vi har kontaktet en række af hans stråmandsdirektører. Jeg vil også godt spille en båndoptagelse, hvor en af mine direktører føler sig stærkt chikaneret, presseetisk og moralsk. Men det har jeg ikke forstand på. Jeg er ikke journalist. Jeg har ikke lang uddannelse. Men objektivt. Så jeg håber, at jeg kan give dig hånden, og så kan du forstå, hvorfor jeg ikke ønsker at deltage i det her. Fordi det er et cirkus. Prøv, tak for det. Jeg har en masse spørgsmål, jeg gerne vil stille til dig. Ja, det er jo det. Og der er en masse omkring kreditsvindel, som jeg jo gerne vil høre om. Fordi vi kan jo se, at de her selskaber, når du har overtaget dem, så bliver der jo købt alle mulige varer, som bliver leveret til din privatadresse og selskabsadresse på Amaliegaden. Jeg har en masse dokumentation, jeg gerne vil vise dig og forelægge dig. Der er for eksempel købt for over 100.000 kroner vin hos Philips & Wine, som du skriver rundt til dine venner, at de kan købe af dig til 42% af prisen. Der er købt ydelser fra transportfirmaet 3x34 for over 80.000. Transportydelser, der bliver leveret hjem til dig. Jeg vil med, at du siger det, når jeg lige har dokumenteret, at I fabrikerer beviser. Hvis du har. Tak for den her gang. Vi vil jo gerne have spurgt ind til, hvorfor Per Ulrik Kaff udgiver sig for at være Charlie, direktør for regnskabsheltene. Vi vil også gerne høre, hvorfor han udgiver sig for at være Jan Nielsen i Start Igen. Jeg skal nok sende dokumentationen til dig, selvfølgelig. Meget gerne, men jeg tænker også, skal jeg så sende dig noget dokumentation? Vi vil jo stadig gerne lave et interview med dig. Det havde været rart. Er det fordi, vi har for tydelige beviser til, og så har du ikke lyst til at udtale mig? Er det fordi, jeg har for tydelige beviser? Men du har jo ingen beviser. Men Per Ulrik Kaff, helt seriøst. Lad os prøve at tale om essensen. Lad os prøve at tale om essensen af det her handler om. Det er, at der foregår massiv kreditsvindel i de selskaber, du overtager. Vi kan jo se, under coronakrisen har du jo udnyttet alle mulige virksomheder til at købe varer igennem den, få dem leveret til din privatadresse, selskabsadresse. Det er selskaber, der går konkurs, der har leveret fiktive årsregnskaber. Jeg skal lige tage den her. Hallo? Nej, det er bare Jens. Fortsætter med kø og gokke, det her. Og så vil jeg gerne lige sige til det. Der er ingen anmeldelser for mig, men den tager vi. Thank you, bye. Men altså, du lever jo tilsyneladende et luksusliv på andres regning, Per Ulrik Kaff. Det er altså svært at få reelle svar ud af Per Ulrik Kaff. Jeg havde virkelig glædet mig til at stille de her spørgsmål. Han er sur over, at vi har ringet ham op, og på den måde afslørede hans falske identitet. Er det objektiv research, eller er det bare et spørgsmål om, at nu har vi en sjov historie? Og han er heller ikke glad for, at vi har kontaktet hans stråmandsdirektører. En af mine direktører føler sig stærkt chikaneret. Vi slukker og pakker. Men hvad angår stråmandsdirektører, som er et helt centralt element i de fleste former for selskabssvindel, så kan nye regler fra i år faktisk gøre det sværere for svindlerne. Det går meget kort ud på, at man må kun stå som direktør i et selskab, hvis man også reelt har direktør- og ledelsesansvaret. Og det skal vi ud og kontrollere for. Viser det sig, at der er en stråmand, så afregistrerer vi vedkommende. Så vi regner med, at kunne få sat en stopper for en del af det, men man kan aldrig helt forhindre det. Start Igen er langt fra de eneste, der er involveret i selskabssvindel, hvor stråmandsdirektører og fiktive regnskaber indgår som væsentlige elementer. Så Erhvervsstyrelsen får nok at se til fremover. Efter vores forsøg på interview med Per Ulrik Kaff, har han nu skrevet, at han kun har kendskab til 11 af de selskaber, som vi har fundet, der ser ud til at have forbindelse til ham og Start Igen.